På Aalborg Universitet blev der i 2008 optaget 2.112 studenter på 51 uddannelser. Men kendskabet til uddannelserne er ikke lige udbredte, viser følgende statistik. 9 ud af 10 har kendskab til biologi, 8 ud af 10 datalogi, 8 ud af 10 geologi, 9 ud af 10 arkæologi, medialogi. Helt. Nå, ja, undskyld. Ja, medialoger, ja, er det ikke sådan nogen, der bare sidder og koder om natten? Bare sidder og drikker cola, altså helt vildt meget cola, og så spiser de bare helt vildt meget chips. Meteorology. Meteorology, that's like Scientology. Some kind of religious philosophy. Maybe worshipping media, like a sect. Ja, meteorologi, ja. Det tror jeg, det har jeg hørt om. Det umiddelbart mener, at det er sådan noget med medier og spøgelser og sådan noget, ikke? Du ved, hvor at, sådan noget med besværgelser og sådan noget måske. Så jeg er ikke helt sikker på, men det... Nå, ja. Men det er vel også noget med sådan nogle jæger, der er vel ude og jage. Okay, det er vist lige i overkanten. Lad os nu se, hvad meteorologi i virkeligheden er. Vær med til at fjerne det sidste 0 fra statistikken. Gå ind på medialogi.dk og læs mere.